Forurening i dag er blevet et kæmpe problem for vores samfund. Det bliver faktisk værre og værre, og det vil vi hos Visuflights prøve at ændre på. Vi er et helt nyt flyselskab hos Visuflights, hvor vores hovedformål er at formindske forurening mest muligt. Det har vi gjort ved at udvikle et fly, drevet udelukkende af sol- og vindenergi. Ved at placere solcellerne på toppen af flyet indsamler solenergi op fra solen, mens de to propeller under vingerne fungerer som vindmøller, indsamler vindenergi, hvilket gør det muligt at flyve, når vi får ladet batterierne op. I flyet er der plads til op til 10 passagerer, hvilket gør det mere til et privatfly end et kommercielt fly. Vi har lavet et aerodynamisk design, hvilket formindsker vindmodstanden og gør rejsen meget lettere. Men så tænker jeg nok, så kan flyet ikke flyve om natten, men det kan den sagtens, fordi solcellerne indsamler energi til batterier, og det gør vindmøllerne også. Så når vi får ladet batterierne op, som ligger bag, så har vi masser af energi til at flyve hele natten. Derved har vi udviklet fly, som udelukkende kun flyver på grøn energi og udleder 0 former for CO2-udslip. Men det bliver ret dyrt at bygge flyet, da der er mange forskellige materialer, hvorimod en helt normal flyvemaskine, der er brugt mange af de samme materialer. Og så bare lige til 2 hurtige facts om grøn energi. Et stort solcelleanlæg, som det vi har på flyveren her, kan producere op til 6 kW i timen. Ja. Og vores vindmølle, som er en 2 MV-mølle, kan producere op til 17.520 megawatt på et år, gange 2, fordi vi har 2.